Hvad skal du noget i weekenden? Nej, jeg har ikke nogen planer lige nu. Skal vi tage og spise eller et eller andet? Ej, Benjamin, du kender til i morgen. Du kender ens holdning til det. Jamen, jeg er muslim. Det går bare ikke. Hun er ligeglad om, så du er kristen eller buddhist. Du dansker, det går ikke. Jamen, for fanden. Er du sikker? Ja. Det her, jeg har været igennem det så mange gange med min familie, og jeg kender hendes holdning til det, og med bare ikke kunne acceptere det. Ja, okay. Mom. Godt nok, ja. Jeg er nødt til at fortælle dig. Fuck. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det til dig, men... Hvad er det, der er tjafi? Jeg har forelsket en dreng. Siden jeg var der muslimer med tjafi. Han er dansker. Danes? Og på dvide danes, hvad skal det være muslimer? Han er muslimer, men han er dansker. Oj, på då kortiste delen så har vi smerte. Tjus blik i måned danes? Hvad skal det være muslimer med... Pse? Çıkayı yeti, tüş çakon boğuna başmıyor. Ay Allah. Tüş mü sen bu tesef lan? Elektro diye kan çekti denes. Elte buradan çabı bulmuyor mu? Ku, çıkayı yeti, çıkayı. Oh Allah. Podvijent i mora. A spodvijent? O, Allah, čak pun bo vet, o. Kuk je će dat djož? A spodvijent mora čka? A pa da me nek me mu, a pa der? Čiš už te? Fajl? Ča pa den? Čefi kal vetim jem če burijem u dik? Modran vlog je mu, u ne veš tukam. A spodijan moru ječ? Pa mam te domi ljudzu koroni na petane. Sam koroni thohe, te bome nejp me dokun, već ne suš muslimam. Ju, nuk ban që shtot. Nuk ban. A pa dome nejp me mu, a pa dome me adjolin. Qy qut vet? Nese dome me adjolin hu pikto, qu? Spodu. Ani ču! Ti sen spun dan, hič! O spodu, čere čak i bote, dik pek tu ču! Yeah.